Socialdemokratiet kommer i dag med et udspil, som har til formål at sørge for, at der er kvalificeret arbejdskraft ude på vores virksomheder, fordi vi kan se, at der begynder at blive flaskehalsproblemer mange steder. Noget af det, vi især er optaget af, det er blandt andet at give mulighed for, at hvis man er i gang med en videregående uddannelse, har taget sin bachelor, at man så kan få lov at bruge længere tid på at tage overbygningen, men til gengæld så kommer ud og arbejder på en virksomhed, som har brug for højt kvalificeret arbejdskraft, og som ikke kan skaffe det i øjeblikket. Og som en anden vigtig del, at vi styrker fast-track-mulighederne, sådan at for eksempel ufaglærte og faglærte, der står og mangler et job, får bedre muligheder for hurtigt og effektivt at komme ud til de virksomheder, der efterspørger arbejdskraft.